Godt, jeg hedder Sebastian, det er Christine, og vi vil gerne fortælle om drukferie eller flugt. Ja, jeg vil gerne starte med at snakke om Letland, hvor der er 3 eksperter, Svend Mørk, Henrik Jensen og Annie Pappe, som hver fortæller om deres erfaringer og holdninger omkring druk. Og Henrik Jensen, han er forfatter og lektor i historie, og han mener, at det er forældrenes ansvar, at børnene i dagens Danmark ikke har de normer, der kræver, at de ikke drikker så meget. Han mener, at opdragelsen er gået for lidt, at de unges ansvar ikke rækker langt nok til at tænke, at de ikke skal drikke så meget, fordi det kommer til at skade dem fremover. Og så har vi Henrik Jensen, så har vi Svend Mørk, som er lektor på Instituttet for Psykologi. Og han mener altså, at de her unge, han går ligesom ind i de unges hjerne og siger, at de mener faktisk, at det er en toppræstation blandt unge. Og det er et helt almindeligt fænomen. Det er ikke noget nyt, at unge drikker så meget. Det er bare fordi, vi i dag, at folk kan samle sig og tage til Prag. Det er ikke fordi, de spreder sig så meget og tager til udlandet. Men han mener altså, at de voksne eller forældrene træner børnene i 2 ting. Og det er den ene, det er have en mening og have en holdning. Hvad vil vi, når vi bliver store? At kunne vælge det, fordi der er så mange muligheder. Og det andet, det er, at man har ansvar over for sine kammerater. Det er mig og kammeraterne, der er centrum. Og det er jo det, vi lærer os gennem reality-programmerne som Paradise Hotel og The Lækker til Love. Og det er at man bare kan, hvad man vil. Og så har vi og det viser jo også, at vi har det faktisk meget sjovere i Danmark. De unge har det meget sjovere, fordi det er også noget af deres opdragelse og den sekundære socialisation. Ja, men så har vi Annie Pappe, som er tilrettelægger og journalist, og hun har også selv en søn i gymnasiet. Og hun mener altså, når man starter gymnasiet, at man går ind til 3 års druk. Og fordi at det er et uddannelsessystem, der ikke går ind og siger nej, I må ikke drikke, og vi har ikke noget alkohol til festerne, fordi at ellers får de ikke nogen elever ind. Og det er derfor heller ikke regeringen tør røre ved det. Så derfor er det meget svært også for forældrene at gå ind og sige, at det må I altså ikke, og I må ikke tage med i byen, og I må ikke drikke alkohol, fordi så bliver det udelukket fra fællesskabet. Og når de unge selv står og snakker om, deres tur til Prag, så synes de, det har ikke været slemt, det har været sjovt, og jo, det har været 5 dages druktur, men sådan er det. Yes. Så har vi så en aktøranalyse af de her folk, der er i artiklerne, som er aktører i artiklerne, deres meninger, som fremtræder i det artikel, der ikke kom hen til. Vi har for det første Jeanette Østergaard. Hun er forsker, hun har skrevet artiklen, der hedder Derfor går de unge amok i Prag. I hendes artikel, der kommer hun frem med nogle synspunkter, hvor hun siger, at det er de unge, de er under for et gruppepres. Jeanette Østergaard, hun er forsker, og noget af hendes forskning viser også, at de unge, de er meget bange for at føle sig uden for fællesskabet, når de drikker. Og de frygter samtidig også effekterne af alkohol, men drikker alligevel, fordi de er bange for at føle sig udenfor. Det var også mener hun også, at det her med, at man er i et andet land, det har en betydning, fordi det er nogle andre normer og værdier, som ikke nødvendigvis er til stede for dem der, og som så gør, at der kommer et helt andet mulighedsrum, som gør, at de unge de går ekstra meget amok i Prag. Så er der også Gry Mider Pedersen, som kommer fra SF, hun er SFU-formand, og i hendes artikel, der hedder Kollektiv virkelighedsfornægtelse i Prag, der fortæller hun om, hvordan hun mener, at i det senmoderne samfund, der er mere blevet konkurrenter end kammerater, når vi arbejder sammen. Og der er utroligt højt pres på de unge i dagligdagen, som gør, at de unge de er meget fortvivlede og meget pressede, og derfor har brug for at slå sig løs i Prag, for at slappe af og finde sig selv på en eller anden måde. Så har vi også Morten Messerschmidt, som kommer fra DF, og som medlem af EU-parlamentet. DF har meget rod i de danske traditioner, og det fremtræder også kraftigt i hans artikel, hvor han fortæller om, hvordan at socialisterne de har simpelthen sønderredet den nationale identitet. Artiklen hedder også, socialisterne bærer ansvaret for de unge eskapader i Prag.
Han mener, at de har sønderredet den nationale identitet og gjort de unge identitetsløse på en eller anden måde. I form af, at regeringen de har fjernet det kønsneutrale samfund. Nu kan homoseksuelle godt blive gift. Det er ikke kun heteroseksuelle. Så har de også fjernet revselsesretten, hvilket gør, at forældrene de godt kan få lov til at slå børn. Så nu er et slags anti-autoritært forhold mellem børn og voksne. Og han mener så, at de unge de er i deres liv søgen efter identitet og national identitet, og det kommer så til udtryk i Prag. Så har vi så som leder i Politikken, som hedder Forældrene bærer ansvaret for de unge i Prag, som sandsynligvis er skrevet af redaktøren i Politikken. Han mener, at de unge ikke tænker, når det er i Prag. Han mener ikke, vi kan overlade ansvar til de unge, fordi de simpelthen er i en helt anden tilstand, og det er derfor forældrenes ansvar at opdrage børn til at opføre sig ordentligt i Prag, og det er derfor forældrenes skyld på et eller andet sted. Yes. Ja, og så har vi en aktøranalyse over de 3 eksperter fra Deadline. Og her har vi Svend Mark, som jo var, lektor i Institut for Psykologi. Så hans mening det er jo, at han går ind og ser de unge fra et andet synsvinkel, end de 2 andre gør. Fordi han har lidt ligesom mere forståelse for, hvorfor de gør, som de gør. Fordi det er ikke noget nyt. Og det er igen, altså det er noget, der sker op i hjernen, og det er noget, der ligesom bliver bragt ind med, ja, det er forældrenes skyld. Og forældrene har også haft det sådan, måske. De har også drukket, da de var unge. Men fordi at medierne har så stor indflydelse og har så meget magt, kan de ligesom gå ind og følge de unge meget mere, end de kunne i gamle dage. Og så har vi Henrik Jensen, som er forfatter og lektor i historie. Så han går ind og ser en historisk synsvinkel, hvor han ligesom kan se, okay, men er det her normalt og gennem tiden? Og det er også derfor, han mener, at børnenes opdragelse ikke er godt nok. Fordi at han mener, at det har været meget strammere tidligere. Og så har vi Annie Pape, som ligesom går ind og har personlige erfaringer. Hun har ikke rigtig nogen sådan ekspert i det, fordi hun har ikke haft... Hun indtager rolle som mor, kan man sige. Ja, hun indtager rolle som mor. Ja, præcis. Og så derfor kan hun ligesom gå ind og se, jeg kan jo bare se, hvad hun kan føle og mærke. Hendes søn drikker rigtig meget, og det gør hans venner også, og det er hver weekend, og det er normalt. Så har vi så faglige og teoretiske årsager til storkulturen. Og der starter vi med at tale om det semilande samfund i næste slide. Det finder jeg fra. Ja, men i det semilande samfund er der sket en kulturel frisættelse, som gør, at de unge er meget mere individualistiske, og de bærer i høj grad et meget tungere ansvar for deres liv. De skal selv finde deres liv, selv bestemme, hvad de vil være, hvem de vil være, hvor de vil bo, og hvilke venner de også gerne vil have. Denne kulturelle frisættelse gør, at vi indordner os under forskellige roller og typer. Og der har vi for eksempel Bouchers, myren, sneglen og kameleonen. Og de unge i Danmark er i den grad kameleonen, fordi de er de her gruppestyrede mennesker. Og vi har forskellige måder at opføre os på i det sociale rum, og vi har forskellige personligheder. De unge samler sig i klikker eller sociale fællesskaber, i form af venner, som deler det samme livssyn, og typisk de samme behov for potentiering som dem selv. I disse sociale fællesskaber er, hvor de unge kan slippe af med én ting, altså når de drikker. Fordi de har det her enorme pres på deres skuldre, så gør de, at de ligesom tænker, at nu lader vi det ligge, nu drikker vi, og så må konsekvenserne komme senere. Så alkohol er ligesom for at glemme det, og kun fokusere på det sociale. Ja. Yes. Så har vi så også noget, som vi også mener har stor betydning for de personer, som begynder at drikke. Det er nemlig familietyperne. Der findes 4 sådan overordnede familietyper. Der er teamfamilien, og den patriarkalske familie, så er der svingdørsfamilien og det sociale akvarium. Man kan sige, at svingdørsfamilien og det sociale akvarium, de har ikke lige så meget primær socialisering, gør ikke lige så meget øje primær socialisering, hvor teamfamilien og den patriarkalske familie er nogle lidt stærkere familier, stærkere sammenhold, og som går mere op i primær socialisering. Man kan sige, det er selvfølgelig familietyperne, som derved har indflydelse på brugen af den primære socialisering. Og svingdørsfamilien og det sociale akvarium, de børn, som kommer fra de familier, mangler typisk nogle faste normer og værdier til, at de kan følge, hvilket så også gør, at individualiseringen er højsædet for dem. Det meste af deres socialisering vil derfor foregå i deres vennekreds og i deres klike,
som de selv vælger. Og det betyder så også, at de unge de bliver meget, meget påvirket af hinanden. Og når de unge bliver meget, meget påvirket af hinanden, så vil det så betyde, at hvis der er en af dem, der drikker, eller to af dem, der drikker, så vil de andre måske også begynde at drikke, fordi der opstår en gruppedynamik. Og sammen med den her hårde hverdag, som studerende har, mange afleveringer, lange dage, mange lektier, og de har en masse ting, de skal tænke på i dagligdagen. Deres fremtid, deres venner, deres familie, deres job, deres uddannelse. Så kan de, når de drikker alkohol, kun fokusere på én ting, nemlig det sociale. Og derfor så opstår sådan en kollektiv behov for potentiering i den her gruppe, og en gruppedynamik imellem dem. Det sammen med det, at de har valget for ligesom at begynde at drikke, som er et tegn typisk tegn for det senmoderne samfund, nemlig at der er større frihed og individualisering blandt de unge. Så de har altså friheden til at begynde at drikke. Så er der også det høje pres i hverdagen, og ikke mindst så behovet for sammenhold, som de får igennem druk, som der er med til at resultere i den her druktur. Yes, det er færdigt.